gerne sige tak til samme foreninger, fordi man har opfordret mig til nu igen at holde Sankt Hans-talen. Man havde budt efter mig, da jeg var borgmester. Man havde også budt efter mig, da jeg ikke var borgmester. Man havde budt efter mig, da jeg var borgmester igen. Og nu er jeg slet ikke borgmester, og nu har man også budt efter mig. Tak for det. I de mange år, jeg har levet mit liv i Skagen, har jeg oplevet en by i stadig udvikling og forandring. Men ikke mere i forandring, end at den stadig har været sig selv med et særpræg, som ikke ligner noget andet. Tro mod sin historie og sin kulturelle baggrund. Kunstnertiden var et fremmedskabt element, der helt naturligt søgte Skagen og skabte en epoke, der understregede den udstråling, natur og mennesker havde. Der findes vel ikke noget mere naturligt i denne verden, end at leve af jorden og havet. Skagen har gennem alle tider levet af havet. Fiskeri og søfart har været byens liv. Det har været vores livsnerve. Og det har skabt en befolkning, der har været sig det bevidst. En ydmyghed over for dagligdagen. Og med en stille selvbevidsthed, der sjældent udartede sig til selvglæde. Den umiddelbare naturlighed, et liv med natur, hav og fisk skabte, gjorde Skagen tiltrækkende. Kunstnertiden søgte sine motiver i det naturlige særpræg, stedet og menneskene havde. Skagen blev kendt. Hvornår Skagen turistmæssigt blev opdaget, er sikkert en længere proces, men at nogle af Skandinaviens store skønånder, malere, forfattere og komponister, samledes her og skabte stor kunst og omtale, har gjort sit til, at Skagen blev et sted, man søgte. Der var nimbus over disse mennesker, og kombinationen af kunstnere og det lokale særpræg var det, der åbnede Skagen udadtil, gjorde byen international. Turismen udviklede sig igennem årene i et naturligt forhold til den lokale befolkning, og altid med fiskeriet og fiskerierhvervets folk som den bærende faktor, fysisk og økonomisk. Skagen har været i den lykkelige situation ikke at være økonomisk afhængig af turisme. Turismen har på baggrund af fiskerierhvervet, trods sin størrelse, været mindre væsentlig, og den omstændighed har givet turismen kvalitet. Man har haft råd til at sige nej til ting, man ikke ønskede, og stedets karakter har igennem mange år formået at præge turismen på en måde, så også den var noget særligt. Der kunne være ting, man kunne ønske anderledes. Anlæg og arrangementer, der ikke passer særlig godt til stemningen og stedet. Udviklingen skal styres med fast målsætning. Der skal stramme tøjler til. Men hvis vi selv vil, så er vi stærke nok. Det er fortsat at være os selv. Det er fortsat at være attraktiv, og ikke mindst fortsat at kunne være os selv bekendt. I disse år er vi inde i en periode, hvor fiskeriet har meget dårlige vilkår, og hvor risikoen for at balancen mellem erhverv og turisme forrykkes. Det vil være en ulykke, hvis turismen bliver dominerende i forhold til kommunens øvrige erhverv. Det er fristende i en tid, hvor økonomien strammer til, at satse på turisme som et egentligt hovederhverv. Men det er en farlig kurs. For det første vil man opleve, at tingene løber fra os, at vi vil få vanskeligt ved at komme ned på jorden igen, og at turismen langsomt vil opsluge særpræget. Skagen vil udvikle sig til et hvilket som helst sted. Turismen lever bedst og smukkest som et supplement til et naturligt levende samfund. Når jeg på denne Sankt Hans-aften skal ønske noget for Skagens fremtid, så skal det være, at fiskeri igen vil få vilkår, der gør det økonomisk bærende for Skagen. Således at vi kan opnå den naturlige balance og undgå en dominerende kommerciel rabalderturisme.
Det er en tilstand, ikke ret mange ønsker, og som kun på kort sigt vil virke økonomisk opvækkende. Det vil være en ulykke, hvis den naturlige gæstfrihed afløses af fremstrakte hænder og billetsælgere. Vi, der bor her permanent, og de gæster, der besøger os mere eller mindre fast, har den samme interesse i at Skagen bevares som et godt sted at være. Jeg føler ofte fællesskabet om denne interesse, glæden ved Skagen. Jeg ønsker, at den venlighed og gæstfrihed, der altid har været kendetegnende for Skagen, må bevares og være medvirkende til, at vores gæster rejser herfra beriget med en positiv oplevelse. Lad os glæde os over Skagen, ikke i næsegrus beundring for alt, hvad der sker omkring os, men for det privilegie, det trods alt er, at få lov til at være her sammen og i fællesskab. Jeg vil ønske alle en rigtig god midsommeraften og en rigtig god sommer. Tak.
Langsomt vokser skyen.